er i gang med mode 10 fra Petit Knit. Jeg har lige strikket min krave færdig, og er nået til den pind, hvor vi skal have samlet det her mellemrum, hvor vi skal strikke dobbeltstrik i starten og i slutningen af pinden, og så skal vi strikke 2 ret sammen på resten af pinden. Jeg har lige hæftet ende hernede fra da jeg slog op, fordi at nu kommer vi til at lukke af her, så det er vigtigt, at vi lige husker det, inden vi strikker den her pind. Jeg har mit garn her siddende fra den bagerste pind, fordi jeg lige har strikket herover, og er nu klar til at gå i gang med at strikke dobbeltstrik. Jeg har 2 markører klar, så jeg kan markere, hvor mit dobbeltstrik starter og slutter. Og så finder jeg simpelthen bare lige en af pindene hernede fra den anden ende af, som jeg strikker hen på. Jeg har lavet en særskilt video på dobbeltstrik, hvor jeg viser det på lidt større pinde. Så her der vil jeg vise det så godt jeg kan, og ellers hvis du ikke kender teknikken, så skal du gå ind og se den anden video, der er lidt mere detaljeret omkring dobbeltstrikken. Men når man strikker dobbeltstrik, så skal man skiftesvis tage en maske løst af vrang, det vil sige man tager den herfra, og så skal man strikke en maske ret. Vi har jo maskerne siddende på 2 pinde, så fra den bagerste pind vil jeg tage masker løst af, og fra den forreste vil jeg strikke ret. Så jeg starter lige med at smide garnet foran arbejdet her, sådan der, og så tager jeg den her vrang løst af, sådan der. Så smider jeg garnet tilbage igen, og strikker en ret fra den forreste pind. Og det er egentlig bare det, vi skal gentage. Så foran med garnet, skubber lige så vi kan se, hvad jeg laver. Vrang løst af, tilbage med garnet, og ret i den forreste pind her. Og det gentager jeg til jeg har gjort det i alt 6 gange, altså til jeg har 12 masker på min højre pind. Så nu har jeg 12 masker her, og jeg er altså færdig med mit dobbeltstrik. Så sætter jeg lige en markør, og så skal jeg til at strikke 2 ret sammen, en fra den her pind og en fra den her pind, indtil at jeg kommer til de sidste 12 masker, 6 masker på hver i den anden ende. Så der går jeg bare i gang. Og det man jo gør, det er at man går ind i denne her maske ret, skubber jeg den lige væk, så vi kan se hvad jeg laver her. Så går jeg ind i den her maske ret, og så tager jeg garnet igennem begge masker og lader begge masker glide af, og så strammer jeg lige lidt til, så er de 2 masker strikket ret sammen. Sådan der. Og det fortsætter jeg altså med, indtil at jeg har 6 masker tilbage på hver pind. Nu har jeg strikket 2 ret sammen, næsten pinden ud. Jeg har 6 masker tilbage på hver pind, og skal nu i gang med dobbeltstrik igen. Så nu sætter jeg lige en markør, og så gentager jeg bare fuldstændig ligesom før, med at tage garnet foran arbejdet, tage en vrang løst af fra den bagerste pind, tilbage med garnet, og ret fra forreste. Og det gør jeg pinden ud. Sådan der. Nu har jeg hele mit arbejde på en pind, og der er lukket af her.